Godmorgen, rigtig hjertelig velkommen til dagens udtændelse. Pinterest og SEO. Man kan lave SEO-optimering på sine pins på Pinterest, og jeg skal i dag komme med de tre ting, som du skal gøre for at være rimelig sikker på at komme til at blive fundet på Pinterest. Pinterest er jo et fantastisk medie. Der er måske ikke så mange, der kender det endnu, eller der er ikke så mange, der bruger det. Det er måske, og måske også sammen med, at det ikke er så stort. Det er slet ikke så stort som Google overhovedet ikke. Og det er mindre end Bing, og det er mindre end Facebook, Instagram og TikTok, hvad de hedder alle sammen. Men ikke desto mindre, hvis det er sådan, at du sælger varer, som kan appellere til kvinder, specielt i Danmark, så er det en rigtig god idé at koncentrere sig en lille smule om Pinterest. Der er også mænd på mediet. Det er ikke sådan, at det kun er kvindemedie så det kan faktisk også bruges til at sælge ting og sager til mænd. Men det er overvejende kvinder, der, der er på mediet her. Ja, de par, par accounts, som jeg sidder og råder rundt i, typisk, jeg og hjælper, der har vi typisk en 75% kvinder og 25% mænd i de, kan vi sige, målgrupper, der bliver bygget op. Så det er cirka fordelingen, sådan groft set, når man snakker Danmark. Pinterest er jo en søgemaskine i sig selv. Lad os prøve at se, hvordan sådan en fungerer engang her. Hvis jeg går ind på Pinterest her og går ud i mit startfeed, så kan jeg heroppe lave en søgning. Hvis så søger for eksempel på kaffekopper, Øh, kaffekop, så dukker der her en hel masse ting op, og det minder jo besønderligt meget omkring den her måde at sige, hvad er det for nogle keywords, jeg skal arbejde med i øh, i, mine, øh, i mine tekster på mine pens? Jamen, hvis jeg sælger kaffekopper, ligesom på Google, så kan du starte med at skrive noget, så forestår Pinterest her præcis det samme, som der foregår på Google, nemlig en masse keywords. Lad os bare tage kaffekopper. Det, der så sker her, det er, at der dukker en masse forskellige kaffekopper op, og så kan jeg sidde og gemme dem her på min pen. Jeg kan gemme dem, jeg kan putte dem ind under en given, en af mine, mine mange boards, hvis jeg vil det, og så videre, så det måden man fungerer, det måden, det fungerer på det her medie, det er altså sådan, at det er faktisk er en søgemaskine, der fungerer rigtig fint. Folk, de gemmer sig søgeresultatet i modsætning til Google og andre steder, så gemmer de det her søgeresultat, på deres egen profil. De sætter simpelthen en penny. i, derfor Pinterest og et board af din opslagstavle. Så, så gemmer man den her på sin opslagstavle, og så kan det være, at man sidder og måske skal købe kaffekopper til 12 personer, og så kan man gemme de her forskellige nogen. Og på et eller andet tidspunkt, så foretager den her person, der sidder og råder efter kaffekopper, måske et valg. Så det her med at blive fundet på de her keywords, blive fundet på det, man sælger i sin webshop i Pinterest, kan altså have en meget høj værdi. Og det skal man slet ikke tage fejl af. Der er tre ting, som du primært skal arbejde med. Jeg synes egentlig bare, at vi tager dem sådan skridt for skridt derhen af. Den første, det er din egen profilside. Din profilside, din profilside, det er din, kan man sige, din hovedside. Lidt ligesom du har måske en side på Facebook, så har du en Facebook-side, og så har du topbanner og sådan nogle ting. Lad os prøve at se, hvordan sådan en, hvad du skal gøre for se optimere den. Det er faktisk ret simpelt. Når det er sådan, at du opretter en profil på Pinterest, så får du en... Øhm, en, en, side, som ser ud som den, og den gør. Der skal selvfølgelig være et billede i toppen. Billedet her skal, har ikke noget med SEO-optimeringen at gøre, men det er jo klart, at det skal udstråle noget af det, som din butik den sælger. Casen her det er det 10.17.dk. Det er min egen webshop, så derfor kan jeg godt lige tillade mig at vise det her Og, øhm, så skal man selvfølgelig have et logo, der ligesom stemmer overens. Det skal være firkantet, så det passer ind her, og så kan du skrive din webshop-titel her. Det, du skal gøre SEO-mæssigt her, det er sådan set blot at skrive den tekst, der gemmer sig her. Og øh, den skal selvfølgelig hænge sammen med de varer og tjenestydelser, som du sælger på din webshop. Du har altså kun du har altså kun 500 ord at gøre godt med her, eller 500 øh, tegn at gøre godt med her, så det er altså ret begrænset, hvad du kan skrive. Så det er ikke sådan teksttungt at sidde og lave den her SEO-optimering. Når du begynder at skrive dine tekster, så er det vigtigt... Og det er vigtigt, og det er vigtigt, og det er vigtigt, og jeg kommer sikkert til at sige at det er masser af gange. Keyword stuffing, det her med at sidde og putte keyword ind rigtig mange gange på sin profilside, på sine forskellige boards, så skal nok vise, at der kommer også et board lige om lidt, sådan en du kan lægge relevante produkter ind for en given kategori i din webshop. Det kan ikke nytte noget. Skriv til mennesket. Skriv en fornuftig tekst. Det er ligesom, du skal være lidt ligesom, når du arbejder med SEO på Google, hvis du gør det. Tag det stille og roligt. Lad være med at skrive, hvis det er for eksempel kaffekopper, du kan blive fundet på. Så lad være med at skrive kaffekop 20 gange, det hjælper ikke noget. Det skal være i en almindelig tekst. Jo mere almindeligt du formulerer dig, jo større er chancen for, at du rent faktisk bliver ranket på det. Dermed ikke være sagt, at hvis du har en webshop, du gerne vil sælge kaffekopper, så gør det altså ikke noget, at du fortæller, at du rent faktisk sælger dem på den her side, og hvad prisen er, og sådan noget prissætning og sådan noget. Det må du gerne skrive noget om, for det er også noget af det, som folk de leder efter, Pinterest, steder hvor de kan købe noget. Men den her tekst den er altså relativt simpel at skrive. Man, øh, man trykker simpelthen bare på rediger profil, og så kan man ellers sidde og lave sin tekst her i omteksten. Og, og mellemrum og sådan noget, det kan man ikke lave, så det kommer til at stå som en lang tekst. Det er der altså ikke så meget at gå ved. Selve teksten vil så stå her, og øh, dit, øh, din URL til din hjemmeside vil være den første, og så vil der være en forklaring hernede under, hvad du så kan skrive derfra. Den er helt ny i den her profil, så den har 0 følgere, men skid nu hvad med det. Den næste del, du så kan kigge lidt på, det er dit board. Altså de her øh, boards, som man har her, altså opslagstavlerne. Igen det er den samme måde som før. Du skriver en relativ øh, kort tekst, igen under 500 ord for det ind her. Og øh, teksten her skal jo bare indeholde de keywords, igen, der giver mening i forhold til det produkt, du sælger. Så det er lidt den samme historie, som det er på din øh, kan man sige, din, din profilside. Din opslagstavler her skal du ligesom lave sådan, at det, en, en, en tilgang til det, kan man sige, en, en nem måde at gøre det på, det er, at du laver for hver kategori, du har på dit site, så laver du et port, altså en opslagstavle, og der, der pinder du så og sætter dine produkter ind efterhånden, som de kommer dernede af. Og det er jo, rigtig, det er jo en rigtig enkel måde at gøre det på, rigtig smart, sådan organiseret, og så er du styr på, hvilke boards, der peger på hvilke produktsider og produktkategorier, på din webshop, så hænger tingene sammen. For det er ret vigtigt, at der er en sammenhæng imellem det, der står i din pen og den side, som man peger på. Hvis der ikke er nogen sammenhæng imellem de her to, hvis du for eksempel skriver, hvis du laver alle dine pins ind på den samme opslagstavle alle sammen, og du har en om kaffekopper, og så kan det være, at du har en om t-shirts. Det er meget forskellige, to meget forskellige ting. Det kan også være, at du har t-shirts, og du har uldsokker. Det er to meget forskellige ting. Så derfor er det vigtigt, at du har to forskellige boards. Den ene, den snakker om t-shirts, enten til mænd eller t-shirts til kvinder. Og den anden, den hedder uldstrømper. Der kan du så også underdele det sådan, hvis du vil. Så du kan lave en uldstrømper til mænd og en uldstrømper til kvinder. Det kommer an på, hvor meget du vil lave. Man kan sige, at jo mere fingraduet du laver dine boards, jo større er chancen for, at de rent faktisk bliver ranket for en side, den bliver, for at board bliver ranket, så skal du helst altså have en 10-15 pins. Den her profil er helt frisk, så den er, den er, under opbygning, så der er ikke så mange pins på endnu. Det næste, du så skal arbejde med, det er selvfølgelig en pin. Det er det her billede, som du skal lave opslag på på, øh, på Pinterest. Lad os prøve at kigge på det en gang. For det første, så er det ret vigtigt, at den her pin, den har noget liv, at den ser fornuftig ud. Jeg lige på åbne den her. Se, pinden her, Ah, det var måske lige, kan vi lige suge bare lige lidt ud, sådan der, det var måske lidt bedre, sådan der. Se, pinden her, det er jo noget med, at man laver lidt tekst og så klassiske hershorts til enhver lejlighed, og så er der ligesom et billede med en mand og en kvinde, som sidder og spiser en is, og han har selvfølgelig shorts på, og så logoet hernede. Det her er jo også, det skal også være noget, som kan sælge ideen om, hvad det er for et produkt, du sælger. Hvis du for eksempel sælger, igen, kaffekoppen, hvis det er et fritlagt billede, uden en historie omkring det, uden en tekst på og sådan noget, så er sandsynligheden for folk, de vil gemme den her pind meget lille. Så det handler altså om, at du laver et lidt, lidt lækkert billedemateriale. Det er jo billedet det er jo det visuelt det, som folk ser på Pinterest. Så det handler altså om, at du ligesom fortæller en historie med dit billede. Historien her det er jo, at når man skal ud og spise is om sommeren, så skal man selvfølgelig have shorts på, og så står der klassiske herreshorts til enhver lejlighed. Og hvis man leder efter klassiske øh, herreshorts, og man ser det her med, at man kan komme ud og spise is, så er der en chance for, at man måske vælger at gemme ligesom den her pin på sin opslagstavle. Og så er det jo sådan, at den her skal selvfølgelig pege over på den rigtige landing page, og den peger selvfølgelig over på herreshorts, så der er altså lige produktbilledet her en gang til, men det er eller kan man sige, billedet her i toppen, øhm, kategoribilledet. Man behøver selvfølgelig ikke bruge kategoribilledet, man kan også lave det med alle de andre ting, der ligger hernede af, det giver jo sig selv. Din tekst herinde, den skal igen være relativt kort, man kan igen ikke lave ret meget tekst, små 500 tegn, så der overstået, men det du skriver i din titel, skal selvfølgelig hænge sammen med det, som der står i din beskrivelse. Og så er der selvfølgelig her igen et link. Og det her link, det peger jo så ind på kategorisiden, eller din profilside på dit, øh, på dit site, så folk de kan nemt finde ind til den her t hvis de gerne vil kigge noget mere. Så kan man skrive en note til sig selv, og man kan gemme sin pender. og man kan komme med en kommentar. Så det er ligesom det, du skal gøre. Derfor laver de her tekster, sørg for, at dine billeder de er fornuftige. Sørg for, at du linker ind til den rigtige side, gem det på et bord, der giver mening, og lave profiltekst, på din side, lav profil, lav profiltekst til dit, til opslags, dit til dit board, som det hedder, altså din opslagstavle. Lav en opslagstavle til hver kategori på dit, på dit, website, så minimum, hvis du kan fingraduere lidt, så gør det. Sørg for, at du har en 10-15 pins på alle dine boards, så er du rigtig godt i gang med Pinterest og SEO-optimering på Pinterest. Så sværere er det faktisk ikke. Jeg håber, at du fik noget med af fra, at du kunne bruge til noget. Jeg ved godt, det måske lige er en ekstra ting, man skal gøre, men ikke desto mindre, så er det et rigtig fint sted at få lavet noget selv. særligt hvis man har produkter, som er længerevarende forbrugsgoder, altså møbler eksempelvis, eller indretning, noget, hvor man skal blive inspireret til at købe varerne. Man kan sige, at t-shirten måske ikke så oplagt til Pinterest, som hvis man for eksempel solgte havemøbler, eller hvis man solgte øh, køkkenudstyr, fordi alt andet lige, man kan bedre inspirere tingene øh, til at blive købt, hvis man så for eksempel piskeris, for eksempel, det er meget fint, men det er jo noget med, hvis man så kan vise en lækker opskrift, og man kan, man kan tage nogle billeder og gøre nogle ting, ligesom, ligesom selv var noget bedre. Man kan selvfølgelig også gøre det med t-shirts, eller med i det her tilfælde herreshorts, hvor jeg ligesom markerer, at nu er vi ude og spise en is. Husk at fortælle historien. Læg meget gerne lidt tekst på dine billeder. Folk kan godt lide det. Generelt så er det dem, der bliver, bliver gemt, og på et eller andet tidspunkt, så vil du også få salg derfra. Det er altså helt sikkert et medie, som jeg synes, du skal bruge lidt tid på, hvis du har lidt tid til, at Har du et spørgsmål eller en kommentar, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen som altid til lige at droppe det under videoen her. Det vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt som jeg overhovedet kan. Synes du videoen var god, gerne have flere tips og tricks til, hvordan du kan drive din webshop frem, så stik videoen her like, tryk på abonner og ram klokken, så ses vi igen i fremtiden, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Vi ses. Hej.